Tror jeg, Maria har ret. Nej. Mona, hvad var det, du se på? Ikke før jeg har fuldført det. Okay, Ja, så bliver sig bare alt videre. eller hvad? Vi har- Vi kan bare slet. Vi har nye kapsler. Så start forfra. Vi starter forfra med Sil, hvis det skal være. Der er flere, hvor de kommer fra. Alle dem, der er ude. Mona, det er jo Marie, der har en dårlig effekt på dig der, kan jeg se. Jeg tror, hun puster Hun til ser stiger på den der, for at få Hun den sidder til og at... puster til den. Jeg tror, den går godt. Ja, ikke Nu godt. har du ligesom haft det rusk. Kan du Tredje gang i lykken. Du skal koncentrere dig. Og du har mange gange til lykkens gang. Ja. Ej, det var tredje gang, men det fungerede. Jeg siger, der er mange gange til lykkens gang. Han kan heller ikke. Jeg har aldrig set det. Nu falder den. Og så den anden vej Og så tilbage. skal den sådan samme vej tilbage. Sådan cirka halvvejs. Kun en finger. Skal den så tilbage igen, og så væk den rundt? Men du kan da bare tage den ned på den anden side. Du behøver da ikke at tage den over til den side, du... Ja, den skal lige vendes rundt på ryggen. Nå, Altså, der skulle lige Damen. have spyttet på fingeren, sådan at den ja, det hængte vil jeg ved din også finger. sige. Skal du låne noget tape? Nej, men det var... Derfra, min... Han har gaffatape, har jeg set. Og der er kraftstæt på. Det her er ikke tålmodig. Jeg var rendt hjemmefra. Nej, Alfred han har et eller andet skørt derhjemme. Altså, der kan du sidde og kigge på det, og der kan du... Det er da ikke skørt. Det er skørt. Altså, bare, jeg skal løse kryds og tværs, og der er noget, der